Oh,
næste nummer, vi skal spille, det er uden sanktionist. Det er skrevet af Michael Pretorius. Det er meget gammelt, og det er fem danse. Hvad har det med opera at gøre? Jo, på den måde, at i 1800-tallet, 1700-1800-tallet, starten af 1900-tallet i Frankrig, der var det et must, at enhver opera skulle indeholde enten ballet eller en dans. Så det spiller vi nu. Fem danse fra Terpsichore. Thank you.